Hvad så sammen og velkommen tilbage til endnu en ny video. Velkommen til vejen til Danmark. Og ja, I hørte rigtigt, vi skal i gang med endnu en ny serie. Og mange af jer undrer nok over, hvad for en serie jeg egentlig har kørende pt på min kanal. Det er sådan, at jeg har min Foot Champions oplevelse stadig i gang, min Draft to Glory i gang, og min serie med JK, som snart kommer. Jeg ved godt, at den ikke har været ude lidt over 2 uger, men det må jeg altså lige hænge på med. Den kommer en gang i her de næste par dage, i hvert fald håber jeg i hvert fald på. Så det vil altså sige, at ultimative udfordring stopper det. Svær, der var ikke særlig mange, der tog særlig godt imod den, da den kom tilbage efter comebacket, og det forstår jeg også godt nu, når den ikke har været i 2 måneder. Men det er fint nok, vi starter en ny serie, og jeg håber, I ser virkelig frem til den her serie, brugt af det har jeg i hvert fald. Brugt af det her, den her serie går ud på, det er, at vi har en hel masse danske spillere, og vi starter selvfølgelig med et fuldt bronze dansk hold. Og så er det, at vi går ud for et pointsystem, som I nok får frem på skærmen her et eller andet sted. Og det pointsystem, det skal vi simpelthen få spillere ud af, hvor spillerne koster forskellige point. Lad os for eksempel sige, at vi skulle ud og finde en angriber, og vi lige har fået 10 point samler sammen på en kamp. Så kan vi lige gå frem på det nu i hvert fald. Så kan I se, jeg kan se det herovre i hvert fald. Så kan I se alle de angriber, som sådan top angriber, som jeg tænker var favoritter nok til at kunne komme med. Dem har jeg taget med på angriberlisten, hvor I kan se mit camp deroppe i højre hjørne. Og så har vi pointlisten nede om, hvor mange point vi har nede i bunden for eksempel. Så det er sådan, det kommer til at fungere i hvert fald. Så for eksempel, hvis vi havde 10 point, så kunne vi altså købe eller få Nikolaj Jørgensen nu. Og så kommer det egentlig til at bare køre den og sætte en slags hyggeserie ind til FIFA 18 selvfølgelig kommer ud. Og jeg håber også, jeg kan køre den i FIFA 18 igen. Så det skal også lige sige, at jeg har gjort det her ved alle forskellige, blandt midtbane, kanter, centerbacks, målmand og alt det der, det har jeg gjort det ved. Så jeg har brugt rigtig meget tid også på grafikken på den her serie, så jeg håber selvfølgelig også lige, I vil komme med noget konstruktiv kritik og høre, hvad I egentlig synes om blandt andet det her med angreb og pointlister og alt det der, hvad det går ud på. Jeg vil selvfølgelig godt fortælle jer nærmere om det, men jeg synes bare, at vi skal springe ud i det, så kan jeg fortælle jer så løbende. Men i hvert fald, I må meget gerne smide et like i hvert fald, hvis I selvfølgelig vil se mere der. Nu skal I selvfølgelig lige se videoen færdig og alt det der, men jeg har virkelig brugt lang tid på det her, så jeg håber virkelig, at I vil sætte pris på den her serie. Så jeg håber virkelig, at I får en god start i hvert fald, og I kommer med noget rigtig god respons. Men i hvert fald, vi kan lige starte ud med pointlisten, som jeg nok kommer til at få herover til at stå i hvert fald lige nu i hvert fald. Og der har jeg dem frem på skærmen her. I kan se et mål. Hvis vi scorer et mål, så får vi altså et point. Hvis vi får et clean sheet, så får vi et point. Hvis vi får et debutant mål, det skal så lige siges nu, når vi har fuld bronzehold til at starte med, så ingen af dem gælder for debutanter. Så det er kun, når vi køber nye spillere, det bliver et debutant mål, det gælder. Det giver 2 point. Et skill mål giver 3 point. Et rage quit giver 3 point. Et hat trick giver 4 point. Et gul kort giver minus 1 point. Et indkasseret mål giver minus 2 point. Og et rødt kort giver minus 5 point. Så der er altså også minus med i det her, og det har gjort sådan, det kan gøre det lidt mere spændende. Det håber jeg selvfølgelig med på. Det skal lige siges, alle de her point, det kan måske laves om løbende. Vi kan lige køre det i den her første episode, så kan vi se, hvordan det er kommet, eller hvor vi er kommet til. Og så kan vi selvfølgelig lave det om i fremtiden. Og I vil selvfølgelig skrive noget, hvis der er noget, I føler, I kan, eller I kan gøre sådan, hjælpe mig med til den her serie, så den kan blive bedre. Det må I meget gerne skrive noget under kommentaren. Det betyder sindssygt meget i hvert fald. Og så skal det altså også lige sige, hvis I har nogle spørgsmål inden for serien, som I måske ikke forstår indtil videre, nu skal I selvfølgelig lige se videoen færdig, så kan det være, at I forstår det bagefter. Meget gerne skrive noget under. Jeg vil gerne svare på alle jeres kommentarer, hvis der er noget, I er i tvivl om, så meget gerne gør det. Men i hvert fald, som I kan se her i hvert fald, så har vi det fulde dansk hold, som vi starter med. Så de snok ud, jeg kan lige hurtigt gå dem igennem, der er ikke så meget at sige om, da de er sådan pretty goddamn shit. Men vi har en Højbjerg på mål, vi har en Palesten på højre bak, rigtig fin spiller, Jule Nielsen, altså også fantastisk, jeg har aldrig hørt om før. Gardenman ser også rigtig hurtigt ud, Pedersen har vi også, vi har en Nielsen med, what, har en 5-stjerne refoot, okay, nice nok. Så har vi en Wigman her på den ene center med, Christiansen på den anden center midt. Vi har en Gytkjær på offensiv, en Junker og en Jeppe Kjær i angrebet med 39 afleveringer og 54 afleveringer, så er det altså også bare fornuftigt ud. Så 2 hurtige angreber har vi i hvert fald at gøre godt med. Vi har ikke nogen træner, det er på grund af, at jeg har slået Harreide af hold desværre. Sorry for det, Harreide, men det er bare mig, der er en bedre træner end dig. Hvem er så heller ikke det til så de spørgsmål? Men ja, i hvert fald, jeg tænker ikke, der så meget at sige, vi kommer til at spille 2 kampe per episode. Vi starter med online enkeltkampe lige i de første par episoder nok, og så kan det være, at vi rykker videre til divisioner. Lige nu er jeg i første division, det kan godt være, at jeg rykker ned til 5. division eller noget andet. Det må vi lige få se på. Men i hvert fald, så tror jeg ikke, der så meget at sige, hvis vi lige har jeg overhovedet nogle
danske spillere, som jeg måske kan smide på bænken. Ja, ja, vi har masser. Prøv at se, jeg smækker lige nogle indskifter, som vi selvfølgelig kommer til at bruge ind på bænken. Og det var nok dem, vi skulle bruge. Yes, det var det. Så nu har vi et fuldt dansk hold, og jeg tænker ikke, der er så meget. Silas, der bare springer ud til første kamp og se, om vi kan få samlet nogle point sammen. Det er virkelig vigtigt her i første episode, vi kan få samlet en del point, så vi kan få et meget bedre hold. Men ja, lad os bare springe ud til første kamp i den her serie. Okay, så nu er jeg siddet her i omkring 200 år cirka, og jeg har ikke kunne finde nogen modstandere, så jeg tænker egentlig, det vi gør for at få rating lidt op, så vi kan finde nogle modstandere, det er, at jeg smækker bare alle de her spillere. Jeg ved godt, altså jeg kommer ikke til at skifte dem ind eller noget. Jeg gør det udelukkende for, at vi kan få fundet en modstander, og så rating kan ryge lidt op, så vi kan få en chance for at finde nogle brune. Lige nu er der åbenbart ingen med 59 rating og en halv stjerne, der gad at finde mig online i en kamp. Så jeg kommer ikke til at bruge bænken. Skal lige sige, det er kun så rating ryger op, så vi måske finder en modstander. Det må jeg finde ud af nu. Sker det her altid for mig? Yes. Okay, så vi fandt en modstander for endnu en gang, og vi er bare klar. Vi har fået de landsholdstrøjerne på, selvfølgelig har vi det. Du skal ikke quit nu, Marker. Det er fandme ikke nu. Vi skal egentlig bare ind til kampen, og lad os da se, hvad for hold vi kommer op imod. Første kamp i den her serie kommer imod så et hold der. Wow. Rimelig decent brasiliansk hold. Det ser faktisk decent nok ud, men jeg tror faktisk godt, vi kan slå det med de danske gode landsholdsspillere, som har 39 afleveringer, og jeg ved ikke hvad, så kom så Danmark, yay. Men ja, selvfølgelig, hvis det er, at der på et tidspunkt er et eller andet point, som jeg ikke fik med, hvis jeg har scoret, hvis jeg har fået 4 mål og kun har talt 3 point med på en eller anden mærkelig måde, så skriv nu under, hvis jeg har glemt at tage et eller andet point med, eller andet, det betyder meget i hvert fald, på grund af, at jeg vil helst ikke miste point på den måde, og så videre. Men ja, vi er da i hvert fald bare i gang, og starter rigtig decent nu, som I jo bare kan se, altså det er jo smukt fodbold det her for det danske landshold. Det er en dum fejl det der, det er en dum fejl. Der kommer den, Jeppe Kjær gør det, drenge. 1-0 til os efter bare 4 minutter. Jeppe Kjær, nu begynder den at load, hvis jeg mister forbindelse. CA-serverne, wow. Jeg har lige scoret. Nå, okay. Jeg tror, han rage-quittede. Vi går foran 1-0, så han rage-quittede. Wow, så får vi også rage-quitt point. Hold kæft, for fedt, mand. Nice nok. God start. Så ja, som I altså kan se, så rage-quittede efter 4 minutter. Selvfølgelig gælder kampen ikke, når vi spiller 2, så vi kommer til at spille 3 kampe den her episode, selvfølgelig. Men vi fik altså et mål, hvilket betyder 1 point, et rage-quitt, som er 3 point. Og så fik vi altså clean sheet, som også er 1 point. Så ja, det var egentlig En solid start, lad os bare sige det sådan. Så altså indtil videre har vi 5 point at gøre op med, og vi kommer til at spille 2 kampe mere selvfølgelig, da den her med 4 minutter, der var måske lidt en kort kamp, bare lidt, okay. Så vi springer bare ind til en ny kamp, og så ser vi, hvad der kommer til at ske derinde. Og ind til anden kamp, i den her episode i hvert fald, kommer vi mod. Hvorfor kommer vi mod gode hold? Okay, hans målmand, jeg ved ikke, hvad jeg så man tænker her. Der er nogle gange, så møder man bare de mærkeligste modstandere. Men det er ikke rigtig godt hold, undtagen lige. Jeg ved ikke, hvad for målmand han lige. Jeg ved ikke, hvad han har tænkt, men fair nok, i hvert fald, vi skal bare ind til kampen. Vi lægger ham videre, det er super spillet. Junker er fri, Junker han løber. Junker, du er faktisk okay hurtigt, måske ikke lige så hurtigt som ballerin. Vi snyder i hvert fald lige ballerin der. Kom forbi, Junker, og han gør det. Han gør det allerede til 1-0 efter bare 4 minutter igen. Junker gør det sidste gang, tror jeg, det var Kjær. Og nu gør Junker det altså fuldstændig ruller hans forsvar. Og så står der altså allerede 1-0 til Danmark her, dreng. Let's fucking go. Nej, please, dude. Det er jo ikke. Hvad har folk mod enkle kampe? Jeg forstår det ikke. Så pretty much har vi lige spillet 2 kampe, og vi fik de samme antal point. Så nu har vi altså 10 point i alt at gøre op med. Hvis vi går ud og spiller endnu en kamp, og det kommer til at ske for endnu en gang, så ved jeg ikke, hvad vi har at sige. Men hey, vi har 10 point nu, så vi kommer til at spille del kamp den her episode faktisk. Det er sgu da meget positivt, dreng. Vi får en meget god start på den her serie. Det er altid noget. Så indtil videre har vi 10 point at gøre op med. Lad os da bare springe ud til tredje kamp. Vi kommer stadig til at spille 2 hele kamp, håber jeg. Lad os da bare springe ud til tredje kamp. Is, en god latinstid. Ja tak, Finland. Kom så, Finland mod Danmark. Jeg er ikke det danske logo. Det skal jeg måske lige få skaffet til næste episode eller et eller andet. Det finder vi ud af. Kom så, kom mod mig, dude. Du vil gerne. Let's go. Lad os se, hvad for modstander vi kommer mod i tredje kamp. Håber ikke, han vil rage quitter efter 4 minutter. Han har et rimelig solidt hold. Rimelig solidt hold for endnu en gang. Men vi har slået de begge to efter 4 minutter, så jeg tænker, at vi godt kan slå ham her også. Det ser bare lidt bæst ud dernede forsvaret. Umtiti og Varane mod Kjær og Junker. Fuck sake. Jeg kom faktisk lige til at tænke på en ting. I sidste kamp der, hvor vi scorede vores mål efter 4 minutter, var det egentlig et skillmål? Det mindes jeg ikke, men
Ja, det glemte jeg så lige at lægge mærke til. Fuck nu det, det må vi så tænke over fremover. Det tænkte jeg dog ikke over i den situation. Så det tæller ikke for den her gang i hvert fald som et skillmål. Jeg ved ikke, om det var et skillmål, okay? Det er jo svært at vurdere nu, når det bronzespiller, hvor meget et skillmål egentlig er. Men ja, det lå jeg ikke mærke til der. Så hvis I har følt, det var et skillmål, så må jeg undskylde. Jeg har taget det ikke med som et skillmål lige den her omgang i hvert fald. Varane, du skal hele tiden stå i vejen. Det pisser mig da godt nok af. Gykjær, han ser ham. Junker! Junker ligger nej til Kjær. Kjær gør det. Kjær gør det til 1-0 efter 16 minutter. 1-0. Så er der imod Finland. Fuck jer, Finland. Jeg har ikke noget mod Finland. Sorry. Vi får en 1-0 mod Finland, og det giver sig så allerede det første point. Jeg kunne måske have fortsat med Junker, så det blev til et skillmål. Men vi fik endnu et point, så nu har vi 11 på... Nej, please. Rage quitteren. And serious. Okay, jeg troede legit lige, han rage quitter. Prøv at, hvis han havde rage quitter, fuck, jeg havde været duns. Altså... Shit, okay. Junger, han tager den selv så hårdt, som han er. Lægger ham videre der. Gykjær. Kommer forbi flere. Jeg kommer til at trykke kryds. For fuck's sake, jeg gik i panik. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, så jeg kom til at trykke aflevere. Halløj, i hvert fald, vi er foran, og... Jeg har ikke andet at sige. Altså, vi har mest boldbesiddelse, så vi kører ind i spillet mod Finland, og Finland er egentlig bare dårlige med deres... finske spillere, eller hvad man kalder. Vi er foran, og det er totalt det vigtigste. Så ja, lad os da bare springe ud til anden halvleg, og se, hvordan det kommer til at gå. Det er fandme godt lavet. Lægger han lige derop til Jeppe Kjær. Jeppe Kjær, min ven. Jeppe Kjær. Det er godt lavet. Og Jeppe Kjær, han gør det. Jeg tror godt, vi kan tage det som et skillmål. Hey, come on. Det er non-rare bronzespiller. Jeg kan ikke gøre det på anderledes måder. Og jeg lavede en skudfinde. Lavede også en ball roll. Og lavede en stop-up skudfinde, tror jeg også. Så på en eller anden måde tager jeg det her som skillmål. Selvfølgelig, når vi får guldspiller, bliver det lidt svært. Men prøv lige dyrk det der. Altså, hallo. Hallo. Prøv lige at se. Også ball roll, der er forbi Varane. Come on. Vi tager det. Tag lige et lille skillmål med, okay? Fair nok. Tak for det, dreng. Tak fordi I er så søde med mig. Tusind tak. Kom med den. Kom med den, Jeppe Kjær. Jeppe Kjær! Vi skal have det clean sheet mod, selvom vi møder meget bedre hold end os. Vi skal have det clean sheet. Vi kan ikke gå herfra, hvor han scorer. Det giver minus 2 point. Nu begynder han at load igen. Altså, er du seriøs? Hvis jeg nu mister forbindelse eller andet. Hvorfor er serverne så dårlige? Altså, hvad sker der? Yes, nå, okay, så fik vi endnu et rage crit. Så endnu et rage crit. Næsten et hat-trick. Wow, jeg var tæt på et hat-trick endda også. Men i hvert fald to mål i hvert fald for Jeppe Kjær. Det giver altså 2 point. Et clean sheet giver 3 point. Et skillmål var det ene jo. Så det giver 6 point. Og et rage crit, det giver altså 9 point. Så yeah. Så altså, jeg tænker, at det bliver første gang nu i den her serie, vi skal prøve at opgradere en spiller. Og jeg tænker, at vi skal opgradere angriber, da vi skal selvfølgelig kunne lave nogle flere skills. Så hvis vi lige kommer frem på skærmen her i hvert fald, så kan I se, at vi har vores angriber. Vi er 1 point væk fra Braithwaite inform allerede, hvilket er rimelig sygt. Så jeg måske bliver pointene lavet om til næste episode. Det finder jeg lige ud af. I skal også lige tænke på... Første 3 kampe har det været non-rare bronzespillere, vi selvfølgelig har spillet med, så det burde faktisk være svært. Men de alle sammen har de rage credit, hvor vi har fået 3 point alle sammen, så det har lige været 9 gratis point, vi har fået der. Så det er selvfølgelig derfor, vi allerede har så mange point, så vi har 19 point. Men jeg tænker faktisk, at hvis vi tog... den er svær, Bruna. Jeg tænker... fuck, vi har ikke engang råd til at bøde for dem. Jeg tænker, at vi bruger vores første 12 point, og så får vi fat i Braithwaite. Så Braithwaite, han er signet nu for vores hold, i hvert fald hans guldversion. Så nu har vi købt ham, og det kan godt være, at vi opgraderer på nogle andre tidspunkter, nogle andre spillere. Men nu starter vi bare lige ud med én spiller, og så må I selvfølgelig skrive noget kommentar, hvis vi gør det på andre måder. Men ja, Braithwaite er på hold nu. Jeg kan desværre se en meget, meget trist nyhed, drenge. Junker, han er desværre blevet skadet, så det må vel... Det må betyde, at Braithwaite selvfølgelig skal erstatte Jeppe Kjær, og så køber vi et skadeskort til Junker. Selvfølgelig gør vi det, altså. Vi kan ikke bare lade fucking Junker blive skiftet ud. Vi bruger selvfølgelig selveste 1400 coins på Junker, på at han kan komme tilbage fit to fight. Brugerne, det vigtigste er, at vi har Junker på hold. Legenden Junker. I troede lige, jeg ville gå af med Junker. Altså, hvem tror I, jeg er? Legenden Junker er selvfølgelig stadig på hold. 3 kampe, 1 mål. Når Jeppe Kjær har så en dårlig record på 3 kampe, 3 mål. Altså, så skal han jo ikke spille, når han spiller så dårlig Jeppe Kjær. Dermed har vi stadig legenden Junker på banen, og så har vi Braithwaite op i angreb ved siden af. Så jeg tænker ikke, der er så meget at sige. Lad os da bare springe ud til den fjerde kamp, hvor det så være. Og det bliver altså også den sidste kamp i den her episode. Selvom der kommer Rage Squid Love, det bliver den sidste kamp i den her episode. Og ind til fjerde kamp og sidste kamp i den her episode. Normalt spiller vi 2 kampe, men der har været som sagt 2 hurtige Rage Squid, og så lige Rage Squid også til sidst. Kommer vi mod et rimelig decent... Er det hollandsk hold, eller hvad? Ja, det er okay. Det er hollandsk hold med Elia...
og De Jong op i angrebet, og Dost på offensivet. Faktisk et udmærket hold, men et hold, vi går ud og forhåbentlig giver noget smask. Altså, hollænder skal sgu da ikke vinde mod Danmark. Det kan vi godt blive enige om. Så vi går ud, og så smasher vi de her hollænder for hårdt. Junker med bolden, 37 aflevering. Kan man måske se det? Nej, det tænkte jeg nok. Og vi smækker dem videre. Pallesen kommer hele vejen. Pallesen. Og så ligger vi over. Og så kommer Braithwaite, og han får altså lavet debutmål, drenge. Let's fucking go, Braithwaite. Og han får sit debutmål, som selvfølgelig er 2 ekstra point. Så et mål allerede her, plus 2 point, hvilket betyder 3 point allerede, drenge. Bare for den her kamp. Let's fucking go. Nu skal vi bare... Nu, vi har nemlig ikke prøvet... Hvor en af vores spillere har fået gul kort, eller der er blevet indkastet et mål endnu. Så det glæder jeg mig utrolig meget til at se, hvordan det kommer til at foregå. Der, Braithwaite. Videre. Let's fucking go. Gykjær. Ned ad banen, vi prøver med chip. Det er iskoldt. Lad det der, Gykjær. 2-0 efter et kvarter, dreng. Er vi fucking med, man? Holy shit, et chip alligevel af en bronzespiller. Come on, man. Let's fucking go, Gykjær. Så fører vi 2-0 mod hollænderne efter bare fucking et kvarter. Hvad ved de? De Jong prøver at komme ned på banen her, og... for fuck's sake. Ja, nu er det så, der endelig blevet indkastet mål, så nu får vi selvfølgelig også nogle minuspoint. Så det var altså lige, hvad var det? 2 minuspoint, der røg der. For fuck's sake, typisk. Åh, Gykjær. Mit kamera er lige gået dødt. Men det kan være fuldstændig lige meget. Nielsen. Kameraet er stadig gået dødt. Det kan være fuldstændig lige meget. Braithwaite gør det altså til 3 efter 39 minutter. Fuck det, jeg ikke havde, når jeg har kameraet på. What the fuck, min kamera er gået dødt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, drenge. Så bliver kampen nødt til, resten af kampen bliver desværre vist uden kamera. Sorry for det, men vi kom foran og fik altså score. Han rage quit også nu, så kan det være lige meget i hvert fald. Vi får altså endnu et rage quit. Okay, så hvis vi lige tager det for en ende af, så debutantmål, det giver selvfølgelig 2 point, så 4 point der i alt i hvert fald. Vi scorede i alt 3 mål, så det giver 7 point. Ja, det må det gøre, hvis jeg tager fejl noget, så må I meget gerne skrive det. Han rage quit, det giver 3 point, så det er 10 point i alt. Og så scorer han dog et mål, så det giver minus 2 point. Så vi fik 8 point i alt, hvilket betyder, at vi har 16 point efter sidste kamp i den her episode. Og det næste, jeg tænker, vi skal opgradere, bliver nok midtbane. Så hvis I lige får det frem her på skærmen i hvert fald, så kan I se alle de midtbanespillere, jeg har valgt at tage med ud fra 16 point. Jeg vil godt have, at I vælger en spiller, måske flere, hvis der overhovedet er mulighed. Nej, det er nok ingen mulighed. Men jeg vil godt have, at I i hvert fald vælger derude, hvem vi i hvert fald skal opgradere til næste episode af de her spillere, jeg se mulighederne ud for 16 point af Højbjerg, Delaney og Vas. Så det må jeg selvfølgelig meget gerne skrive ned i kommentaren. I må selvfølgelig skrive noget, hvis der er noget, der skal ændres med serien, som gør, så den kan blive bedre. Meget gerne gør det. Kom med noget kritik. Kom med noget konstruktiv kritik især. Det vil jeg virkelig godt have. Kom med jeres argumenter, hvorfor det skal ske. Jeg må ikke bare skrive, at det skal gøre dit og dat. Kom også med, hvorfor de tingene skal gøres osv. Det betyder helt vildt meget, hvis I gider at gøre det. Jeg vil godt prøve at gøre den her serie så god som muligt. Og hvis I føler, at der skal være nogle ændringer, så må jeg gerne skrive dem nedenunder. Det vil være helt vildt fedt i hvert fald. Men ja, så tror jeg egentlig, at det var alt for den her første episode af Vejen til Danmark. Og jeg håber selvfølgelig, at I har nyt første episode. Hvis der er noget, I serien ikke rigtig forstår endnu, skriv det nedenunder, og jeg kommer til at svare på det med helt 100%, hvis jeg ser selvfølgelig andre har skrevet det også, så kan det godt være, hvis der er rigtig mange, der skriver det sammen, så kan det godt være, at jeg bare svarer på en, og så måske fastgøre den kommentar eller andet. Men i hvert fald, hvis der er noget, der er point og alt det der, som sagt, skal laves om, skriv det nedenunder. Det betyder meget, og det gør sådan serien selvfølgelig er bedre og så videre. Så like hinandens kommentar, hvis der er nogen, I er enige med. Husk at gøre det i hvert fald. Det var alt for første episode af Vejen til Danmark. Jeg håber, I nyder, når vi smider like, i hvert fald på grund af, jeg har brugt super lang tid på at lave det her grafik og alt muligt, og prøve at tænke mig frem til, hvad jeg egentlig kunne lave og serie nu, når det går på noget sommerferie og så videre, så tænker jeg, lad os fejre det med en ny serie, og det er helt sikkert noget, jeg måske også vil tage med i FIFA, at jeg nød sindssygt meget at lave den her video, skal lige sige, så jeg har så meget motivation, og jeg vil faktisk godt love en ting, jeg håber, at vi vil give en stor support, i hvert fald for første episode, så hvis den her video, den rammer, skal vi sige 250 likes, skal vi sige 250 likes, inden på, lad os da sige, inden tirsdag, så vil jeg godt love, tirsdag kl. 12 vil der allerede være en ny episode ude af Vejen til Danmark. Så meget gerne smid like, hvis du vil se allerede flere af dem. Jeg tænker, jeg vil lægge det her ud rigtig ofte, da jeg nød virkelig meget at lave den her episode. Så meget krævede det ikke at optage det over mere af det her grafik inden. Så 250 likes inden på tirsdag, så vil jeg godt love at lægge en ny episode ud der i hvert fald. Og så ja, så tror jeg ikke, det er så meget at sige. Tusind tak selvfølgelig, for at du gerne så med. Husk selvfølgelig, smid like, lige videoen. Subscribe, no,
det nye. Og ellers, så vil jeg sige, vi ses til næste video. Hej. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my god, my whole life, my words been my greatest weapon. I know.